I morgen er det den op. Det kan man ikke gøre. Kom on. Det var tæt på, du er lige ved at være der. Det gjorde næsten. Min fod, det gjorde næsten der. Okay. Det skal ikke godt, Katja. Nu skal jeg op. Nu lader jeg være med, så kan jeg virkelig glemme os. Det var tæt på. Det kan jeg ikke finde ud af det. Efter 5. på 6. forsøg. Nej. Nu skal der bare være på højt. Ja, hold lige ved. Ups, og så ben nu på. Christian, du er der kan filme. Christian, fuck af. Så op. Du er der kan filme. Nej. Det her er voldhårdt. Turn around. Kom så. Derovre så. Det der, det kæmper man ikke. Kom så. Op. Oj. Tæt på. Så er det bare mig, der er bare en mester her, eller hvad? Hop for fanden, Kurt. Okay, jeg går lidt nu i knæ. Hop. Nej. Sådan. Jeg er ude. Ja, der var vådt derovre. Min ben, de kan ikke gamle. Hvad med filmen? Du har været 2 minutter op til nu. Hey, Jeg er ikke rykket lidt ud. Jeg skal ikke smadre ud i den der. hvorfor? I filmer med mig? Nu kan jeg Det gjorde de benet, det der. Jeg er voldgod til at sige det. Kom så. Sådan. Over på og 3. Jeg er stadig over. Du sagde 4. Og vi optager en svib efter. Lad være. Jakob, lad være! Så skal vi bare have den op under røvballerne, men så værsgo og hop. Sådan. Så skal du ud. Og så skal du ind igen og ud og bytte med Anne-Sophie.